fordi du havde tid til at mødes med os. Jeg skal lige have det åbne jeres konto, der kommer en gul advarsel op. Vi har startet en selvstændig virksomhed. Men det er en virksomhed inden for... Det er konsulentfirma. Du gik for langt. For helvede, jeg var ved at få mig op på 50.000. Jeg er i startup-fasen nu, så vi havde også lidt bøvl med en kunde. Hey! For helvede, kom nu! Hey, stop! På det sidste, der er det som om, at det nogle gange strammer i brystet. Det, du beskriver, det kan jo også være stresssymptomer. Hvad med dit arbejde? Nej, det er sådan almindelig stress. Vi har en kreditforening, der kommer og sætter det her hus på tvangsauktion. Så finder vi på noget i skatten. Vi er Bonnie og Clyde. Man er klart beskudt. Og en 20'er til tandfen. Så tag en 20'er i hans bakrisk. Tandfen stjæler ikke for børn. I skylder. Så kan I vælge, hvad I har lyst til at lægge oveni til jeres egen familie. Charlene, det kan du simpelthen ikke mene. Lad os lige høre. Fabrice Fournier, hans firma, omsætter for 200 milliarder årligt. Han lige nu investerer i et dansk beauty brand, som hedder Amanda. Amanda er vejen til Fourniers penge. Planen er, det er for Fournier til at tro, at han er ved at miste Amanda til sin konkurrent, Joyer. Så skal vi ham til at betale og få hende igen. Esther kan komme tæt på hende. Hvad hvis hun bliver afsløret? Det lader hun for den bedste. Hører du efter? Skal jeg lægge mig lige den der telefon? Hvad skal jeg sige? Det er det, det handler om. Du skal få hendes parader ned. Det er en helt god opdragelse, det her. Jamen, fortæl, hvorfor du skal være en del af mit team. Fordi jeg har brug for et arbejde, du har brug for en assistent, og jeg er den bedste ansøger. Der er hundredvis af piger, der vil slå ihjel for dit job. Ikke hvis jeg slår dem ihjel først. Hold kæft, hvor var hun god. Hun var pissegod. Får jeg snart mine penge? Ja. Det skulle da noget af et familieforsagende, var? Jeg havde heller ikke lyst til, at du skulle være med til det her. Men det her, det skal løbes. Can you wait till he's asleep, please? Far, jeg kan altid godt forstå engelsk. Det er et større fupnummer, end vi to nogensinde. Je sais pas ce qui se passe. Hvis der er nogen, der skulle kunne få skovlen under vunnet, så er det jeg.